det er fiskefrikadeller, og så har vi skinke med spejlæg. Okay. Tak. Okay, tak, tak. Hvad er dine favoritter? Ja, det er med alle sammen. Jeg starter med bare en halv kajesild. En halv og, kajesild? Ja, og så en fiskfilet med remoulade. Ja. Og en IPA. En IPA. Stor. Og jeg tager også en halv kartoffelmad, og så tager jeg en halv leverstam med bacon. Har I noget sødt fyldt i hvidvin? Nå, hvor mange gange er du så kommet her? Ah, det er det blevet til nogle gange. Efter Peter har overtaget den, har jeg vel været her 10-15 gange, jeg tror. Ja. Ja. Hvornår overtog han? Godt års tid siden, ikke? Halvanden måske. Mm. Hvor spiser du ellers ud over her, når du så spiser frokost? Ja, jeg spiser også hjemme en gang, men ellers så frokoststeder, ikke? Jamen, så er der jo Hellerup Klub. Pederen er jo en institution, ikke? Ja. Klassisk, ikke? Så er der jo alle Bistro Bohème, så er der jo alle Torbens restauranter, ikke? Mm. Olsen, ikke? Så altså, der er kommet sindssygt mange gode steder i København, synes jeg. Hvad med dig? Hvad går du at lave nu? Jamen, jeg formidler jo ejendom, ikke? Det vil sige, at hvis jeg får tilbudt en ejendom, så i mit netværk, så tænker jeg, at det kunne godt være noget for ham, ikke? Og så bliver det forhåbentlig til en realitet. Og så er der en betaling for det, ikke? Jeg er på 24/7, ikke? Selv, fordi det kan du jo i dag med de elektroniske midler, der er i dag, ikke? Så kan du være på overalt, ikke? I flyver i New York, eller hvor du hen, ikke? Eller med vej i bilen, ikke? Jeg kan bedst lide at gå og lægge mig til at sove, når der er rent bord. Altså, mit virke, det er jo i høj grad at pleje netværket, ikke? Ude at snuse, ude at snakke med mennesker. Det der, hvis jeg sad hjemme på et kontor fra 8 til 4, ikke, det møder jeg ikke mange mennesker af, vel? Nej. Og jeg kan ikke forvente, at folk lige finder ud af. Jeg måske lige ringe og fortælle Hans, at jeg har en ejendom. Nej.